Har du lavet en hole-in-one før? Jeg har faktisk lavet herpå, ja. Har du? Ja. Men det er jo 10 år siden nu, så det kan være, det er snart på tiden igen. Ja, det tænker jeg også. Vi er i dag ankommet til Århus Golfklub, hvor vi har en mega fed landsdækkende hole-in-one konkurrence herude på hul 3. Vi har Allan med, som er deres pro og har været tidligere turspiller. Så lad os gå ind og se, om vi kan finde ham. Goddag. Tak fordi du måtte komme. Jamen, velkommen. Nu med, I har en hole-in-one konkurrence herude, som vi er med i. Lige præcis. Ja. Det har vi ude på hul 3 ude ved jer. Yes. Så skal vi lige gå ud og se, om vi kan lave en hole-in-one? Det lyder som en god idé. Så er vi sgu ankommet til hul 3. Vi er på hul 3 her nu, og det er 150 meter lang. Og faktisk pinden står godt i dag. Normalt kan det godt være svært hul, hvis du har sat pinden godt op i højre, men nu står det nede i bunden. Så er faktisk gode muligheder. Ikke noget foran, så du kan i princippet også trille den ind. Hvis man ikke er den helt langslående, så har du stadigvæk chancer. Hvad tror du, hvis du vandt de 50.000? Hvad tror du, du ville bruge penge på? Jeg skal nok ud og rejse, tænker jeg faktisk. Det kunne være fedt. Ja. Det kunne være fedt. Og det skal jo selvfølgelig være noget med noget golf at gøre, ikke? Ja, ikke også? Ja, klart. Du kan selvfølgelig også spille med om pengepræmie på minimum 50.000 kroner, som stiger hver fredag. Du skal bare gå ind og tilmelde dig her i beskrivelsen. Her skal du bare udfylde dit navn og skrive din e-mail. Du skal klikke vores betingelser af, der er selvfølgelig ingen binding. Så skal du bagefter indtaste dit telefonnummer, og så kan du nemt betale med MobilePay. Det koster 59 kroner om måneden, og så spiller du med i vores landsdækkende konkurrence, som er på mere end 30 golfbaner. Jeg har et fint lille 9-jern på. Så må vi se. Jeg har ingen anelse om, hvor den blev af. Altså, det er jo, jeg vil sige, det var et rigtig godt forsøg. Det var en god retning i hvert fald. Ja. Ja. Jeg mener det er det, vi går efter. Ja. Det skulle lige være 8, jeg havde på. Ja, jeg tænker også, du var meget optimistisk. Ja, den skulle da have lidt, synes jeg, her fra formiddagen af. Det skal ikke om lige at sejle helt ud i det lange her. Ligger sgu her. Det er lækkert. Fedt. Ej, det er cirkus, det her. Ja, det er ikke. Vi skal have en take 2 på den her. Sådan. Tak for det. Ja, selv tak. Jamen, jeg tænker, det her hole-in-one-koncept, jeg synes, det er spændende. Det giver lige lidt ekstra sus, når man står her på, hvis man er med i det. Så jeg kan kun anbefale, at hvis man mener, man har chancen for det, så hvorfor ikke? Selvom det altså desværre ikke blev nogen hole-in-one til mig eller Allan i dag, så har du altså altid muligheden for at spille med herude i Århus Golfklub på hul 3, eller på en af landets andre baner, for at vinde som minimum 50.000 kroner, hvis du laver en hole-in-one. Du skal bare huske at tilmelde dig først. Tak for i dag.